Så er vi kommet til Manila, nærmere bestemt Boracay, som er en lille ø, cirka en times flyvning fra Manila på Filippinerne. I det her øparadis, hvor de bryster sig af en af verdens bedste strande, hvor folk de vader rundt, har ferie, hygger sig, drikker øl, bader, dykker osv., der bor en lille familie, en lille dansk familie, og iværksætter Morten Matras og hans kone og 2 børn, de er taget helt fra Danmark herover. Det de laver her, det er, at hans kone sælger tasker via en webshop, så vidt jeg er orienteret, og Morten han er IT-iværksætter, og det betyder uanset hvor han er, uanset hvor han har sin laptop, jamen der kan han altså sidde og arbejde. Morten og familie, de sidder og venter på os ude i lobbyen på vores hotel, så jeg synes, vi skal gå ud og se, om de er kommet. Tak. Er det familie? Ja, velkommen til. Det er Mads, og det er Emma. Velkommen til. Har I fundet stranden? Ja. Vi har fundet stranden. Er det plads? Ja, Morten, tusind tak, fordi vi måtte besøge dig her på den her herlige Boracay, eller hvordan udtaler man det? Ja, det er Boracay, det er meget rigtigt. Boracay, sådan en kaj, der bor. Boracay, jeg glemmer det. Ja, der er sådan lidt larm omkring os, men altså, det er jo en ferieø det her, ikke? Så det er svært at finde et sted med lidt ro. Ja, specielt herinde i centrum af øen, der er der fuldt knald 24 timer i døgnet. Ja. Det er... Jeg må godt lige bag os her, det må vi få nogle billeder af bagefter, men der er, altså vi prøver at tage billederne, du ved, vi sidder og kigger ud med palmer og blåt vand og så videre, og det kan være, at den gode ham, der klipper vores ting, kan lige sætte det ind på, mens vi sidder og snakker her, fordi vi prøvede at lave det med det udover, men det gjorde overeksponeringen bagfra, gjorde vi lignede som en 2 nære, der slås i en sort kælder, og så bagved var der et karibisk hav nærmest, nu er det ikke Karibien, men det så ikke så godt ud. Ja, det har nok været en kønnere video, hvis det havde været havet og ikke os, der havde været på. Ja, det kan vi troligt sige. Sådan er det nok. Men kan du ikke starte med at fortælle om dig selv, hvor gammel du er, hvor du kommer fra? Jo, jeg er, sidst jeg talte, 34. Kommer fra Sydsjælland, boede i Odense nogle år, lavede forskellige startup-virksomheder. Og nu er vi så taget herned på Boracay på Filippinerne, været her sidste år. Har glemt alt om hvad vi laver. Lad os vende tilbage til det om lidt. Du siger, at du kommer derfra og har lavet flere startups og så videre. Hvad med skolebaggrund og sådan noget? Så kan du give os bare lige 2 minutters rundown på hvordan du blev iværksætter? Jo, jeg har læst på universitetet noget computer, datalogi, matematik. Har haft smag for at lave den her slags startup, teknisk baserede startups. Altid. Det ligger åbenbart bare dybt i mig. Jeg tror aldrig, jeg kan lade være. Altså internetbaseret primært, eller? Ja, teknisk funderet internet-startups. Ja. Opfinde en eller anden teknisk komponent, typisk på nettet. Det er så dejligt nemt. Det kræver ikke det helt store. Se om man kan få den lanceret, og så få den smidt ud. Hvad har du lavet for nogle forskellige ting? Jeg har været med i, noget af det sidste jeg har været med i, det var noget, der hed Red Antenna, som jeg var med i et års tid. Og der var noget rekonstruktion, og jeg ved faktisk ikke helt præcis, hvordan det går med det i dag. Men det var et ret spændende projekt. Hvad lavede I der? Der lavede vi nogle musikbutikker til musikere. Meningen var, at de skulle kunne lægges ind på en Facebook-side. Selve musikbutikken. Ja. Der er en masse tekniske begrænsninger, når man arbejder i Facebook-platformen. Arbejder på andres platform. Ja. På nettet er reglerne lidt mere frie og veldefinerede, men her der arbejder vi med nogle andre, hvad de lige finder på. Men du koder selv altså? Ja, jeg koder selv, og så får jeg nogle freelancere til at hjælpe mig med nogle af tingene. Men ellers er det typisk starte med at opfinde et eller andet, sidde og trykke på nogle taster. Der er noget, der virker her, få nogle freelancer til at hjælpe med nogle af de ting, jeg ikke kan. Og så gå ud og se, om der er nogen, der vil have det. Hvornår flyttede I så fra Danmark? Det gjorde vi 14. januar sidste år. Tog flyveren til Filippinerne. Vi havde haft en filippinsk au pair på det tidspunkt, og hende tog vi ud og besøgte. Bor ude i rismarkerne, hvor der ingenting sker. Det er jo, der foregår marketing ved lyd. Om morgenen så kommer der en cyklist forbi og siger, bort, det er brød. Og om aftenen så kommer der en anden cyklist forbi og siger, og det er så ballotæg, som er sådan en lokal specialitet.
Den prøvede de at få mig til at æde, heldigvis for det udsolgt. Da jeg fandt ud af, hvad der var. Var det sådan en kylling lige før den skal hatches, eller sådan noget? Den knaser der bare? Ja, det er et 17 dage gammelt andefoster. Så man kan sådan se... Det er andeæg, altså? Ja, okay. Se fjer og næb og fødder. Og det sidder du og cruncher? Det smager. Ja, det siger de, men de var heldigvis udsolgt og fik fortalt mig, at du havde været med i Fear Factor eller et eller andet der. Jeg havde nemlig pralet med, at de kunne ikke servere noget for mig, jeg ikke ville æde, hvis de selv ville, og det mente de så nok, de fandt noget der, men de var udsolgt. Det var super. Det skal vi nok ordne lidt senere. De kommer også her. Ja, det er sgu fint. Det vil sige, at var det svært at tage beslutningen? Altså, man får idéen at tage ud og kigge og så lignende, men det er jo en stor beslutning at tage og rejse, ikke? Eller hvad? Ja, det er det. Det er en svær beslutning at tage. Det med at bare rive alle de muligheder, som altid er legnet op for en derhjemme, og så rive dem ud for noget, man ikke ved, hvad er. Det er altid svært. Det flaskede sig sådan, at vores muligheder var ikke... Det var ikke sådan, at vi skulle være hjemme. Typisk sidder man i et mellemlederjob, og der er ligesom forventet, at man er i stilling i 3 år. Ja. Eller man sidder i et chefjob og har 10 kontrakter liggende foran, så det skal ligesom eksekveres. Og der flaskede det sig med, at både mig og min kone, vi havde ikke noget, der var lige på det tidspunkt. Jeg har 2 børn, ikke? Var det 2 børn, ja. Hvor gamle var det? 3 og 5. Den yngste blev 2 dagen før vi tog afsted, og den ældste har så været 4. Og hvad sagde de til det? Du ville blive glade? Ja, de fulgte bare med. Ja. Vi pakkede huset ned, og det tog noget tid, og så tog vi afsted. Og flyttede det hele med over, altså? Nej, vi har pakket huset ned, og så har vi lejet huset ud. Okay. Så ligesom ikke havde nogle udgifter derhjemme, og så kunne vi jo bare rejse rundt. Så var der ikke... Og I ikke taget noget synderligt med andet, det tøj I havde, eller hvad? Nej, vi tog 2 kufferter med hernede, og nu har vi vel 5, 6, 7 stykker, når vi skal hjem. Ja. Samler altid ting og sager. Ja. Men hvad sagde venner og familie og sådan? Jamen, de synes, det var fint. Min kones familie har selv været ulandsfrivillig i Afrika et år, så de kunne ikke rigtig sige noget. Og jeg tror, min familie, de er taktiske årsager, så har de ikke brokket sammen. Men hvordan, altså nu får man idéen, og sidder i Danmark, man har en au pair i Filippinerne, så besøger hende og får idéen til at gøre det og så videre. Men kan man, altså hvad med visa og sådan praktiske ting, hvad gør man der? Jamen på Filippinerne, der gør man ikke noget, der tager man bare til. De har sådan et 21-dages visum, som man får i flyveren. Vi havde på forhånd søgt om et halvt års visum. Men det var fuldstændig ligegyldigt, det kunne vi ikke bruge til noget, så det vil vi bare smide ud. Så man bare hertil, så får man et visum helt automatisk på 21 dage. Når de 21 dage er gået, så søger man igen. Og vi har så søgt hver anden måned, har vi søgt om noget nyt. Så har vi fået 2 måneder ekstra. Efter et halvt år, så får man et kort. Og når man så skal ud af landet, hvis man har været der over et år, så skal man have noget, der hedder en exit clearance. Så der er sådan en lille smule besvær med de her visum. Men ikke andet end det kan lade sig gøre. Men hvilken status har I så? Er I så i arbejdet, eller er det sådan, at vi er bare turister, eller hvordan? Ja, vi er bare turister. Ja. Det er vores status. Ja, det vil sige, at I kan ikke tage arbejde som sådan i princippet. Det er klart, nu sidder du med din laptop, og man fanden opdager, hvad du laver med den og så videre, men altså, hvis nu man skulle lave noget, så er der nok mere omstændigt, eller hvad? Ja, men altså reglerne, jeg tror, det som jeg får fortalt af folk, der laver seriøse ting her på Filippinerne, det er, at det handler sådan set ikke om, at man overholder reglerne, det handler om, hvilken advokat man har. Altså alle ting kan bøjes. Og det er samme som i USA og mange andre steder. Ja. Så hvis man skal lave noget seriøst på Filippinerne, så skal man have så en god advokat fra Filippinerne, fra Manila. Og det de laver, det er at rende rundt og sørge for, at de kender de rigtige dommere. Og så kan de klare alting. Hvilke omkostninger har der været? Altså det er klart, der er jo flybilletter fra Danmark og den slags, men altså, koster det penge for visa og... Nej, visa er nogenlunde billigt. Det koster vel mellem 1.000 og 2.000 kroner hver anden måned for en familie på 4. Så det er en udgift. Så er der nogle udgifter, når vi bor på den ø, hvor vi bor her, på Boracay, som er sådan en stor ferieø. Og der er priserne skruet op til cirka 5 gange, hvad de er andre steder på Filippinerne. Så der kan man godt mærke lidt udgifterne. Hvad koster det at leje et hus for eksempel? Man kan leje et hus med swimmingpool her på Boracay. Vi har gjort det for 40.000 pesos, 6-7.000 danske kroner om måneden. Danske kroner. Ja. Hvilke andre, altså hvad kan I leve for som familie, hvis vi tager det og mad og lidt fornøjelse og lidt forskelligt? Hvad koster det at leve sådan et sted? Altså vi kan leve, realistisk kan vi leve for en 10-12.000 om måneden. 10-12.000?
må sige, der er jo fantastisk smukt. Altså, vi havde rimelig høje forventninger. Jeg vil sige, de blev ret pænt indfriet. Altså, det er altså meget pæne og rene strande, ikke? Og man føler sig relativt sikker her, ikke? Og havet er smukt, og man kan se ned på flere meters dybde, og folk render rundt og dykker og sejler og så videre, ikke? Så det er jo meget smukt sted, ikke? Ja, det er et fantastisk sted. Den er blevet kåret her for ikke så lang tid siden som verdens 4. flotteste ø. Nummer 1 var en eller anden Grækenland, og så kan jeg ikke huske de andre. Ja. Men der er en 4 kilometer lang sandstrand med kridhvid sand. Og så er der 30 andre strande, som også er flotte. Hvor stor er øen? Den er 8 km lang og 1 km bred. Så ret lille egentlig. Ret lille, ja. Hvordan er at falde til sådan et sted? Altså, hvordan er hverdagen? Jamen, den er fantastisk. Altså, i Danmark vil man typisk, hvis man flytter til en ny by, så skal man måske gå til badminton i 3 år, før folk begynder at hilse. Her, der sendte vi min kone til dragon boating, som er sådan en slags kapsejlads, hvor man sejler 12 mennesker i en båd. Jeg har set dem i morges, da de høvlede forbi derude. Ja, der var min kone sikkert med. Okay. Og så kendte vi 30 mennesker på øen. Og alle mennesker her vil meget gerne snakke med os. Og alle mennesker hilser. Det er et lille sted. Og som i en lille landsby i Danmark, der hilser man også. Også lidt fordi det er ikke så godt ikke at hilse. Men alle folk er enormt glade. Filippinerne er traditionelt meget, meget flinke og rare mennesker. De er en lille smule sky, en lille smule genert. Hvilket betyder, at strandsælgerne er rimelig lette at være for væk. Så der er en god kombination af... Ja, det er ikke så den del er ikke så slem. Altså, de kommer og spørger mig ud at sejle, ikke? Og det bliver man jo spurgt om 50 gange eller sådan noget, hvis man går 200 meter, eller det er overkanten, 10 gange måske, men altså i forhold til Egypten eller sådan noget lignende, hvor de starter ud med at spørge, hvad man hedder, hvor man kommer fra, og lader som om at bruge 5 minutter på, at de vil være ens ven, og så kommer der så, så er det, spørger de dig, svisken på disken, hvor du køber en bådtur? Nej, det vil jeg ikke. Okay, fint nok. Ja. Altså, det er sådan til at overskue. Det er altså i hvert fald i forhold til nogle af de steder, jeg har været i Afrika og sådan noget, der skal man være meget hurtig til at sige nej, meget bestemt. Ellers så bliver man forfulgt hele dagen. Det kender de fleste sikkert. Men det skal man ikke her. Her kan man bare sige ja, eller sige wait a minute, eller et eller andet, not now, og så går de faktisk væk. Og det er fedt, når man bor her. Ja. Men nu hvis vi tager børnene, nu er de jo små, ikke, og skal ikke i skole, men altså, man kan jo ikke at tage hertil med børn i skolealderen, det er vel ikke det letteste. Altså, jeg går ikke ud fra, at der er en international skole i nærheden. Jo, der er 2. På øen her? 2 internationale skoler af ret højt niveau. Vi har vores børn på en skole. Den yngste er 3, og den ældste er 5. Og de har været i skole i 4 måneder, og det har været fantastisk. I Danmark var den ældste i børnehaven, og der var de 30 børn på stuen og 1 pædagog. Og de fik lov til at lave, hvad de ville, så længe de ikke slog hinanden ihjel. Sådan er det lidt i Danmark. Og her, der var der 2 lærere til 9 børn. Det foregik på engelsk, ja. Men den første måned, der var der en af lærerne, der var ved siden af vores, den ældste, hele tiden. Og nu snakker han jo engelsk, og det er rigtig nemt. Kvaliteten er rigtig god. Så livskvaliteten her på øen er rigtig god. Hvad koster det? Altså, det er vel ikke gratis? Det koster 1.500 kroner om måneden per barn. Sådan er det. Til at overskue. Det er til at overskue, ja. Og det er jo, og vi har haft dem i halvtid fra 9 til 12, og det tror nok hele dagen er til klokken 3 eller 4. Og det er rigtig godt. Det er jeg meget glad for. Hvordan er jeres dagligdag? Kan du ikke prøve at beskrive, hvordan den ser ud? Altså en normal dag hos jer i jeres familie? Jo, typisk så tager min kone afsted til dragon boating, ud og ro klokken 6:30 om morgenen, tror jeg. Og så står vi op cirka samtidig. Det bliver jo lyst og varmt, så man kan jo ikke sove meget længere til klokken 7 alligevel. Op og få det morgenmad, og så cykler jeg dem i skole. Op på en gammel cykel, jeg har købt, med en lille træplade foran. 2 børn på, nede på stranden, op ad en bakke, og så er vi oppe i skolen. Afleverer dem, og så tilbage. Så er jeg måske taget ud og kitesurfe lidt på den anden strand. Og så hentet dem igen på cykel måske, eller knallert, eller tricycle, eller hvad jeg nu har fundet på. Og så kommer de hjem, så tager konen måske lidt over på børnepasning, og så tager jeg måske arbejder 2-3 timer. Så kommer der en og laver noget mad til os. På et tidspunkt så siger hun, så er vi måske i poolen lidt på gang. Og så kommer hun og siger, når vi skal spise, så går vi ind og spiser, og så lægger vi børnene til at sove. Det er sådan det der. Så der er ikke meget arbejde? Nej, altså
Nogle gange arbejder jeg også om aftenen, og nogle gange bliver det til mange timer, men typisk ikke. Så typisk er der nogle dage, hvor man ikke arbejder. Så er nogle dage, hvor man arbejder 2-3 timer. Men det kan være svært at motivere sig til at arbejde under sådan nogle forhold, som der er her. Også fordi nogle gange er internettet ikke verdens mest fantastiske på den her. Det er nok en af de steder, hvor de halter mest. Det er på faciliteterne for os til at arbejde. Altså man skal kæmpe hårdt for at være sikker på at have noget ordentligt internet. Men så kan man typisk tage rundt på nogle forskellige resorts, hvis internettet hjemme hos en selv ikke virker. Så må man tage ud og besøge, sidde og drikke en cola og sidde et par timer på en eller anden café. Men det er ustabilt internettet, eller? Ja, det er ustabilt også, fordi strømmen er lidt ustabil. Så nogle gange så kan der være strømnedbrud på øen i 12 timer. Og så er der stadig internet på de store resorts, men det kan godt være helt vildt. Så det gør det vanskeligt, specielt hvis man skal mødes med folk. Hvis man skal aftale telefonen for eksempel. Så skal det helst virke hele tiden og være meget stabilt, og man skal have stedet 2-3 linjer. Og du ved. I Danmark er det jo ikke noget problem. Og i hele den vestlige verden, men her er det et problem en gang om ugen, en gang hver 14 dage. Og sådan er det. Er der noget, I savner fra Danmark? Ja, vi savner lidt kulden, og vi savner... Noget af det, vi savner mest, det er ærlige folk omkring os. I Asien, jeg ved ikke, hvordan det er i hele Asien, men i Filippinerne er det i hvert fald sådan, at man ikke nødvendigvis svarer ærligt på det, man bliver spurgt om. Man svarer nogle gange bare, hvad der skal til for at få den anden til at sige ja. Man må ikke sige nej kulturelt. Ved du, hvor det her ligger? Ja, hvor ligger det henne? Du skal bare køre en time den vej. Så en time den vej, der ligger der ingenting. Og det går nok, når man er turister. Så skal man samarbejde med folk, så kan det være vanskeligt. Så er folk også i Danmark et enormt stort drive for at lave noget. De vil gerne arbejde 10 timer om dagen. Og på en ferie som den her, det vil folk ikke. Jeg har haft ansatte, som spurgte, hvad de ville have i løn, og de fik det, de ville have i løn. Og det gik fint. Så går der noget tid, og så siger de, jeg kan altså ikke arbejde før kl. 11 om morgenen. Det kan jeg simpelthen ikke. Du arrangerer det her møde til kl. 10, og det kan jeg altså ikke. Jeg er nødt til at sige op. Nej, så er det så er der ikke så meget at gøre. Så der er ikke den her kæmpe flok på sådan en lille ø som den her. Der er ikke en kæmpe flok af folk, man bare kan trække ind til sine projekter. Så man må ligesom... Det glæder mig til. Ja. Hvordan holder I kontakt med venner og familie og sådan? Jamen, vi bruger Skype en del. Ikke nok, vil de sikkert sige derinde, men en gang om ugen eller sådan noget, får vi snakket med dem. Der er jo en stor tidsforskel, så det er lige med at få det passet ind. Det skal helst være sådan, at det er om morgenen i Danmark, de ringer, så det passer med klokken til 3 stykker her. Fordi typisk så er det jo, når de får fri klokken 4-5 stykker om aftenen, så er vi jo gået i seng. Så lykkes det ikke lige den dag. Så. Men og så har der været rigtig meget besøg. Det er jo fordelen ved at bo på en ferie, der er folk, de vil gerne komme på besøg. Og flere gange. Så vi har haft besøg 100 dage ud af 300. Kommer folk til hjemme hos jer, eller bor de på hotel? Eller? Ja, så bor de typisk hos os, eller ved siden af. Altså, der er jo masser af værelser at lege. Ja. Så bor de i værelser. Der er noget med, at I er på vej hjem. Kan du fortælle lidt om det? Ja, nu skal vi hjem. Nu har vi været hernede længe nok. I starten var det planlagt, at vi skulle være afsted et halvt år. Og efter 5 måneder, så kunne vi kunne ikke få os selv til at tage herfra. Det var fantastisk. Og vi aftalte så, også fordi der ville vi komme hjem i september og oktober. Og det er måske ikke det optimale at komme hjem til. Så aftalte vi, så er vi hjem til marts, fordi der er det ved forår, så kan vi måske holde ud. Den ældste skal i skole til august. Og det er planen, at vi gerne vil finde ud af, præcis er det Danmark, eller skal vi ud igen. Vi skal i hvert fald hjem og lige mærke, hvordan det er at være derhjemme. Men altså, det er simpelthen fordi, nu vil I gerne hjem og prøve det, eller? Ja, det er planen er, vi efterlader ikke noget hernede, som vi skal tilbage til. Og så tager vi hjem og finder ud af, hvad der skal ske. Men det virker som om, I er meget glade for det. Jamen, det er et fantastisk sted, ja. Altså, det er mest på det professionelle plan. Altså, hvis man gerne vil lave noget, hvis man gerne vil lave en IT-startup, så er det nok ikke Boracay, det foregår fra. Omkostningerne er små, så det er et godt sted at starte. Det har været fantastisk for mig at tage herned, starte tingene op, få lavet tingene i det tempo, det nu kan lade sig gøre. I Danmark er der et stort tryk på, for man skal tjene nogle flere penge for
holde familien kørende. Så derfor er der noget mere tryk på at få leveret noget. Og eventuelt tage nogle konsulentopgaver ved siden af. Hvad der nu skal til for, så er det meget bedre. Så nede et sted, hvor omkostningerne er små, sidde og lave det i den tid, tempo det nu tager, og lave sådan noget. Og så tage hjem med det, når det er færdigt, og sælge det. Man kan godt sælge ting her, og det kan sikkert også godt lade sig gøre, men der er bare en enorm usikkerhed på Filippinerne. Sælge til Filippiner. Ja, men altså nu er du IT-iværksætter, så altså, du kan vel sidde her og sælge til danskere eller andre? Det gør jeg også. Jeg sælger det også til danskere. Men man opnår meget med et fysisk møde, når man skal sælge til folk. Hvad er det for noget, du sælger i øjeblikket? Hvad er den virksomhed, du har lige i øjeblikket? Hvad er det? Kan du ikke forklare lidt om, hvad det er for en? Jo, det er leaddobler, leaddobler.com, hvor vi basalt set sælger leads. Det er det, vi gerne vil. Vi har lavet en maskine, som gør det muligt for os at sætte sådan nogle landing pages op, som interagerer med et regneark, så man får noget dynamisk svar tilbage. Typisk så, når man går ind på en hjemmeside, så får alle folk får det samme svar tilbage, lige meget hvad de taster. Kan man give dem noget dynamisk tilbage, så giver man dem noget værdi, som de ikke kan få andre steder. Altså, vi ser dem mange steder. Prøv at give et eksempel. Jeg har lige lavet en strategisk analyseværktøj i samarbejde med KPMG, hvor folk de taster nogle tal ind for deres regnskab. Så dykker vi ned i et regneark, sammenligner det med andre virksomheder i deres branche, og så giver vi dem sådan et overblik over, hvor de ligger hen i forhold til de virksomheder. Så folk kan med en 4-5 input, som de selv kender, om deres personlige virksomhed, eller deres personlige situation, så kan de få et svar tilbage lige på det. Og det er jo derfor folk browser, eller folk googler i hvert fald. Det er jo for at få nogle svar. Og typisk er svarene en e-bog om regnskabsanalyse, eller et færdigt dokument, eller et eller andet. Så hvis man kan give dem noget dynamisk, og lige præcis svare på deres spørgsmål, for deres situation, så giver man dem noget værdi. Og tricket er så, at det er meget fint at give noget værdi væk, men folk, der gerne vil have noget regnskabsanalyse, der gerne vil vide de her ting, de er typisk meget interessante som mulige kunder for revisionsfirmaer, eller for hvem det nu er, vi arbejder sammen med. Så værktøjet er rigtig godt til konsulenter og til folk, som leverer svar. Det er virkelig det folk, konsulenter typisk gør. Kan de levere en brøkdel af svaret, mod at få deres telefonnummer, og så ringe dem op efterfølgende, så er de godt i gang med et salg. Og den maskine er ligesom lavet, og alle folk kan bruge den. Og vi sidder så selv og bruger den og laver den for kunder også. Ja. Er der andre eksempler? Altså nu er der sikkert mange, det ved jeg, der er mange, der vil sidde og se det her. Hvis man ikke er KPMG, kan du nævne et mere jordnært eksempel på en virksomhed, der kan bruge det til eller andet? Ja, altså for eksempel så en af vores brugere, Juristhuset, de har sat en hjemmeside op, og har så bruger det bare egentlig, hvor den ikke giver noget dynamisk tilbage, hvor den bare requester noget. Er det nogle spørgsmål simpelthen på hjemmesiden, man bliver spurgt, og så svarer man? Og... Ja, men den de har lavet er mere sådan bare en kontaktformular, hvor de bare sender ind, og så får de altid det samme svar. Hvis man er håndværker for eksempel, så kan man bruge det til at give en pris tilbage. Altså bare en pris på et nyt tag, eller hvad det nu er, de laver. Altså hældning og kvadratmeter, materialer og sådan forskellige ting. Hvor højt op er det 5. sagshøjde eller et eller andet, og så ud fra de spørgsmål og svar, så kan man give sådan, det kommer til at koste 287.000, og du får kun svar, hvis du afleverer e-mailadressen eller telefonnummer, så håndværkeren kan ringe op og pitche på opgaven eller sådan noget. Lige netop. Ja. Altså det er... det der er tricket, det er, at folk de vil gerne have sådan et svar. Og i hvert fald i Nordeuropa, der vil de gerne afgive deres kontaktoplysninger for at få svar. Fordi vi der har reglerne om, at man ikke bare må sælge folks oplysninger til højre og venstre. Vi har lavet noget det samme i USA, hvor vi fik en meget stor kontrakt på at lave leads til sådan en firma. Og der er der folk meget mere tilbageholdende med at afgive kontakter. Så der arbejder vi lidt på, hvad vi så skal gøre. Fordi der er det simpelthen ikke nok at give en pris eller hvad det er. Der vil folk ikke oplyse deres telefonnummer alligevel. Jeg må godt forstå, når vi boede i USA, altså hvis man er træt af at blive spammet på sin e-mailadresse, så skal man prøve at blive ringet op sådan 5 gange om dagen eller sådan noget lignende for forskellige. Jeg har ringet op en dag 8 gange og blev spurgt, om jeg vil have en penisforlængelse. Jeg begynder at tage det personligt den 5. gang, vil jeg så sige. Jeg tænker, at det er min kone, der sidder og får dem til at ringe her. Men det er ikke engang løgn.
8. gang, der eksploderede, der må jeg indrømme, der var jo en eller anden lemstil af den. Så det kan man godt forstå, når man bliver udsat for den slags. Hvordan markedsfører du din forretning? Jamen det gør jeg meget viralt for øjeblikket. Ved at lave nogle strategiske samarbejder med konsulenter, der arbejder med salgsprocesser og arbejder med lead-generering og sådan noget. Ellers så gør jeg det meget viralt. Jeg har en hjemmeside, og der har jeg selv 5-10 beregnere, som jeg har sat op, som handler om ting, som er interessante for folk i det her område. Altså for eksempel har jeg lavet en beregner på, hvad er værdien for et lead for mig. Også en, hvad er sådan nogle forskellige ting omkring de her salgsting. Kan man beregne værdien af et lead, det er jo typisk meget højere, end folk de tror. Hvis man konverterer 1 ud af 10 leads, så er værdien af et lead lige med en tiendedel af en kunde. Og en kunde, det kan man tage som noget med overskuddet, divideret med antallet af kunder på virksomheden, så har du værdien af en kunde. Og derfor så sådan nogle beregnere er rigtig meget værd, for det er ikke noget, man typisk ser. Det er meget nicheorienteret. For før LeadDoubler kom, så tog det jo måske en konsulent 2 måneder at sætte sådan en beregner op. Og det er ligesom det, vi har skåret ned til 2 minutter. Så nu kan man bare lave det og få 30 leads på det over et halvt år, så er det fint, så er det tjent hjem, for det har kun taget en halv time at løbe. Og det er ligesom det, der er konceptet. At man går ind i sin niche, og så siger man, hvad er interessant for folk, som er mulige kunder her. Ikke nødvendigvis noget, som er direkte relateret til mit produkt, men relateret til noget, som jeg ved, hvis de er interesseret i det her, så er de også interesseret i mit produkt. Hvis de er interesseret i at vide, hvilken type tag jeg skal have, så er de nok også interesseret i et tag. Eller, der kan være mange ting, så det gælder egentlig om bare at tænke, det er i hvert fald det, jeg siger. Prøv at tænke på din egen forretning. Hvad er det for nogle spørgsmål, folk har på jeres første møde? Hvad er det, I snakker om? Jamen, det er måske ikke bare kun prisen. Det skal helst ikke være prisen. Det skal helst være nogle andre ting. Og der har de nogle spørgsmål, og kan man tage et af de spørgsmål, som man kan svare og give svaret væk. Det kan man typisk sagtens. Man har jo svarene, man har arbejdet inden for feltet 10 år måske. Man ved alt om. Så giv et af svarene væk. Mod nogle personlige oplysninger. Alder eller et eller andet. Og så ring dem op bag. Og man kan jo typisk have konverteringsraten jo måske sådan 1 ud af 10 eller 1 ud af 20, der bliver til et lead. Så man kan jo ret hurtigt bare bruge noget Google AdWords eller noget, få folk ind på siden, konvertere dem, ringe dem op, og så køre på med sin salgs ting. Hvad tager du for dine services? Lige nu der kører jeg med at det koster $200 om måneden for hele softwarepakken. Det er ligesom sådan en, hvis man selv vil gøre det. Og ellers så laver vi meget gerne det som konsulentprojekt. Altså hvor vi siger, fordi det lyder nemt at sætte regneark og uploade det, så kører det. Men i virkeligheden så kræver det, at man sætter regneark op på en lidt speciel måde og sådan noget. Og bare det at tænke på den måde. Typisk har folk for travlt til det, og det tager også 2 minutter, og det tager kunderne 3 timer. Så vi gør det meget gerne. Hænger forretningen sammen, eller er du på vej? Hvordan? Ja, den hænger sammen, for vi har ikke de store udgifter. Men der skal flere kunder til os, og det er også en af grundene til, at vi tager hjem. Fordi der er rigtig langt. Jeg kan ikke bare følge op på mine kundehenvendelser. Jeg får måske 20-30 kundehenvendelser om ugen, men jeg kan ikke ringe dem op, for jeg er ikke sikker på, at min telefonforbindelse fungerer perfekt. Så derfor så bliver jeg nødt til at tage hjem og få styr på den del. Men det er jo dyrere at bo i Danmark, ikke? Altså med det så mener du kan konvertere flere af dine leads til salg og så videre? Ja, og få sat nogle strategiske samarbejder op med andre folk specielt i Nordeuropa, hvor det her virker rigtig, rigtig godt. Der har jeg nogle forskellige partnere, som arbejder med de samme ting. Snakker for øjeblikket med nogen, der hedder The Lead Company, som laver nogle CRM-moduler, hvor de ser på, hvor mange leads har virksomheden, og skal de måske have nogle flere leads. Og der er det oplagt, at vi er ligesom en lead-kanal. Man kan også lave telemarketing som en lead-kanal, men det er ikke sikkert, man har lyst til at lave telemarketing, fordi det er nogle gange lige på kanten af spam, og nogle gange har man ikke lyst til det. Og så kunne man tage det her som et alternativ. Det er også relativt dyrt jo, altså telemarketing. Det er meget billigt at komme i gang med det her. Det er jo bare, man prøver jo bare, og så kan man jo stoppe igen. Men hvilke fejl, hvis du begået fejl som iværksætter, er der noget, du kan fremhæve, hvor du siger, det skulle jeg gøre på en anden måde? Ja, men at fremhæve det.
altså man kunne... Det handler typisk, for mig handler det om at få fat i de rigtige folk. Det er ikke ret skarpt til. Og der er typisk, der har jeg brug for nogle mere kompetente mennesker. Finde de rigtige folk, som er gode og brænder for sagen. Og det synes jeg er det vanskeligste. Og der har jeg haft nogle folk ansat i salg, som ikke har solgt og sådan nogle ting. Og det er det dyreste for mig. Så det er klart, det er de fejl, jeg har lavet, har typisk været. Og så, altså, ja. Men når du løber ind i udfordringer, og hvor du det sted måske endda tvivler på forretning eller noget, hvad gør du så mentalt inde i dig selv, altså, for at komme videre? Så prøver jeg at analysere mig frem til, hvad der sker. Hvorfor er det, det går galt her? Prøver også at se på sådan lidt bredere. Jamen, det kan godt være, det går galt her, men det ser lysere ud et andet sted. Og så kører jeg på med, prøver at dreje den lidt. Prøver også at snakke med nogle kompetente folk omkring. Og det får jeg jo utrolig meget ud af. Altså få drejet den på nogle andre vinkler på. Jeg har jo altid en meget teknisk vinkel på de ting. Og det er jo ikke altid lige, at det er det perfekte, når man skal sælge. Så der er det fedt at få nogle mere marketingkompetente folk på nogle regninger. Jeg bruger også meget Amino, hvor jeg prøver at smide ting på Amino, og der er det jo fantastisk, at folk de vender tilbage og siger, du skal sætte kommaet der, i stedet for, at du skal gøre det af den her side. Jeg forstår ikke, hvad du siger. Typisk det ender. Jeg forstår ikke, hvad du siger. Så må jeg jo lidt mere ned. Er det skide irriterende at få øde? Ja, det er det. Det er det, men det er jo fedt, synes jeg, hvor de tager sig tid til det. Så det synes jeg er fedt. Ja. Men ellers så synes jeg, det er okay. Nogle af de ting, jeg har gjort. En af de ting, jeg har gjort godt den her gang, det er, at jeg søgte noget investeringskapital ret tidligt i processen. Men efter at komme i gang med den proces, der kunne jeg mærke med mig selv, at produktet var der simpelthen ikke. Jeg troede ikke nok på produktet. Og så trak jeg mig faktisk lidt tilbage af den her investeringsregel. Så jeg prøver at lige vente lidt. Jeg tror ikke helt på det her. Og det var noget af det gode, jeg har gjort. Fordi en investering for tidligt i et firma, det betyder, at for det første er du låst geografisk til det, hvor du er i 3 år. Du er låst til firmaet. Når du har fået nogle investeringer, så selvom det går dårligt, så skal du blive ved med at kæmpe for det. Det er det, som står mellem linjerne. Det skal du bare gøre. Du har fået folks penge. Og det ikke går godt, men du skal bare give den alt, hvad du har. Hvis man ikke tror 120% på produktet, så skal man ikke se investering. Og det har været rigtig fedt. Nu tror jeg på produktet. Nu vil jeg gerne have investering. Så folk kommer og tilbyder mig noget. Fint. Og de kan levere noget, og det er noget, der giver mening. Fint, så vil jeg gerne have det. Og det er fedt at sidde med den fornemmelse. Nu kan der godt ske. Så har du fået skærpet profilen noget mere? Og... Ja, altså i det her produkt her, det gik jeg egentlig ud med som værende sådan en løsning, hvor man kunne lave online-beregninger. Det er ligesom det, man kunne. Det er en teknisk løsning på et teknisk problem. Hvor man laver 2 minutter i stedet for 2 måneder. Fint, det kan jeg vel sælge, tænker jeg. Og det prøvede jeg så, og der var nogen, der gerne ville have det, men folk de forstod ikke, hvorfor skulle de gøre det? Så vendte jeg mig om og sagde, hvad er det, du får ud af, at du får leads ud af det? Så prøver vi at lave al kommunikation, det handler om leads. Det handler om at få gode kundeemner ind på en ny måde. Jeg har også tidligere fået feedback fra dig, så skal jeg også takke dig for, når du sidder her. Men med den skærpelse, så ser det helt anderledes ud. Altså, folk er enormt interesserede i det, jeg laver, fordi det er typisk de samme måder, man gør det på. Og det er ligesom en ny måde, som et supplement til de andre. For nogle virksomheder er det bare, som bare gør det her fint, så skal man aldrig bruge andet. Typisk er det sådan et supplement. Der er lidt telemarketing, der er lidt kold canvas. Der er nogle leads, der kommer af sig selv via hjemmesiden, via ens lead-doubler og beregner. Og så det har været rigtig fedt. Hvad er det, der driver dig? Det ved jeg sgu ikke. Er du kommet ud af kitesurf noget mere? Nej, det driver mig faktisk ikke så meget. Altså nu har jeg jo været her et års tid og haft rigelige chancer for ikke at lave noget som helst. Det der driver mig er nok sådan en enighed. Jeg vil have, at det skal lykkes. Når jeg har brugt 4 timer på det, så skal det også give noget. Så må jeg hellere bruge en time mere, før det lykkes. Det her drive med, det skal bare lykkes. Nu har jeg vist det her til 1000 mennesker. Så skal det også vise, så skal det også
blive til noget sidst. Men du er meget, altså, og det er lige så meget ro, som det er ris, kan man sige, men altså, er de mange interviews, jeg har lavet af folk, jeg snakker om, ikke? Altså typisk, når de sidder, altså nu sidder du og siger, jeg giver den 4, så giver den ekstra den 5. Ikke? Der plejer at folk at sige, når jeg giver den 17, så giver den 18. Altså, jeg tror ikke, jeg snakker med nogen, der arbejder så ufatteligt lidt, som du gør. Ever. Det er også... Men det, altså, det er ikke ubetinget. Altså, det er ikke, altså, nu er jeg iværksætter, jeg forstår det slet ikke. Jeg kan slet ikke lade være. Jeg vil være den, der sidder og siger, altså, kitesurf, ja, det var det, jeg egentlig ville, men ved du hvad, den er rødnet op, før jeg overhovedet fik den, ikke? Og jeg har basalt set et sted med hovedet ned i et eller andet, og jeg vil slet ikke kunne lade det ligge. Altså, jeg vil flå lortet fra hinanden. Ikke der vil sige, at jeg fik succes, og jeg vil sikkert ikke få set mine børn ordentligt på det tidspunkt og sådan noget, så det er ikke bare, altså jeg er bare nysgerrig nu, jeg bliver, hvis vi kan dykke ned i det, fordi altså jeg beundrer, på den ene side irriterer det mig helt vildt, ikke? Jeg så tænker, så tag dig for helvede ud af arbejdsknægt, altså, ikke? På den anden side, så beundrer jeg dig også lidt, og så at sige, tør jeg købe en ladecykel, ikke? Og så demser jeg ned med mine børn, ikke? Jeg havde købt en bil, og så har jeg høvlet den ned i skolen, mand, ikke? Og så er jeg faret hjem, mand, ikke? Og så har jeg siddet på hovedet ned i computeren, hvad jeg gjort hele natten i forvejen før, ikke? Jeg har ikke opdaget, jeg har sikkert ikke opdaget, at solen var skinnet udenfor, før lortet havde fungeret, ikke? Så jeg lige dele sådan noget, altså, og det er ikke for at sige, at det er den rigtige måde at gøre det på. Altså, men altså, hvad er dine tanker om det? Altså, jamen det er en helt bevidst strategi. Altså det er svært ikke at arbejde. Det er svært ikke at arbejde 17 timer i døgnet. Det vil jeg gerne. Helt bevidst har jeg taget en prioritering, der hedder, mine børn de er 3 og 5. Lige nu der lærer de at gå og cykle og snakke engelsk og svømme og sådan nogle ting. Og det er den måde, jeg former dem på. Det gør jeg altså, når de er små. Markedet kan vente. Altså, jeg kan godt få hvis det ikke lykkes, så må jeg få mig et job, eller så må jeg prøve med en ny ting. Jeg har lavet iværksætterting i 10 år. Og der er flere ting. Den her tur, den startede egentlig med, at vi læste en bog, der hedder 4-Hour Workweek, som rigtig mange kender. Og der siger han, det der lidt af pointen der, det er, man kan godt nå langt på 4 timer. Han starter et andet sted, og han har en virksomhed, så derfor kan han gøre det på 4 timer. Jeg tror ikke rigtig på, at man kan gøre det på 4 timer. Ja, men måske nok, men altså, jeg tror også, at den bog, det er sådan en overdrivelse frem og forståelsen et eller andet sted, ikke? Hvor hans filosofi er jo lidt, ikke, at du skal skære support ned af de dumme kunder fra, og kun arbejde med de bedste kunder, og så skal du føre det ud og blive verdensmester i karate, eller helvede thai-boksning, og lære 17 sprog, og danse salsa på verdensplan, og så videre. Det er en fed bog, altså varm campingplads. Vi går ud fra de fleste, der sidder og ser det her, har læst den, eller kender til den, ikke? Men det var sådan filosofien fra starten af, altså prøve at skabe sig et liv, hvor... Ja, så prøv at tænke livet før iværksætter. Fordi de fleste, der sidder og ser det her, de har det der drive, de vil bare det her. Og de fleste, tror jeg, de ser måske ikke deres børn nok. De føler måske ikke, de er nok sammen med deres børn. Og det har faktisk også været noget af det fede ved at tage herud. Vi tog herud og har ligesom taget nogle valg. Vi har ikke nogen barnepige. Det har de fleste på den her. Har en barnepige, som passer ungerne 24 timer i døgnet. Og det har vi ikke. Altså arbejde er ligesom prioriteret som det nederste. Det kan ligesom komme til om aftenen. Jeg sidder typisk om aftenen, når børnene er lagt i seng, og sidder 3-4 timer og arbejder der. Men jeg skal også være op og være klar næste dag. Og det er helt bevidst. Og ja, normalt så gør man jo det, så siger man skal have succes, man skal arbejde først. Og så skal man så nyde bagefter. Det er også meget nordisk, europæisk, vestlig måde at tænke på. Ja, bestemt. Man skal arbejde først, og så skal man nyde bagefter. Men altså, det er jo bare ikke særlig fedt at sidde, når man er 65 og føler, at man har arbejdet hele livet. Så er jeg egentlig vendt om og sagt, okay, hvor lidt kan jeg leve for? Hvor meget tid kan jeg være med mine børn? Stadig lave de der iværksætter. Og det... Altså, man skal være... Jamen, jeg ser den trend. Altså, der er ingen tvivl om, at 4-Hour Workweek, den har skabt den trend. Altså, når jeg siger, at jeg ikke har interviewet andre, så har jeg faktisk ikke. Men der er jo faktisk en hel del af iværksætterne på Amino, der lever med den filosofi. Jeg skal ud og besøge Beate, for eksempel ude i Chiang Mai i Thailand, som med sin mand har været IT-nomade nu i 2 år, så vidt jeg forstod på det. Altså, hvor de simpelthen rejser rundt med laptop under armen hver, ikke? Og hygger sig. Og rejser derhen, hvor de gider, og så har Beate, så vidt jeg ved, hun laver lidt SEO og lidt AdWords og lidt, jeg ved sgu ikke helt præcis hvad, men du ved, sådan lidt forskellige småting, ikke? Og jeg kan se inde på Amino, ikke? Altså jeg samarbejdede med et konsulentfirma med et par gutter, ikke? Som lavede noget for mig, ikke? Og da jeg så skulle have noget support, så fik jeg at vide, at kontoret åbnede igen om 2,5 måneder, når de kom hjem fra at holde rejse sig, ikke?
ja, okay, så det giver næsten sig selv. De arbejder ikke for mig længere. Det kan jeg ikke vente på. Jeg kan ikke få noget programmeret, og så er der et eller andet galt, og så er kontoret lukket til en gang til næste år. Ikke? Altså, der er jeg virkelig splittet som person. Ikke? Fordi på den ene side synes jeg, det er super modigt, og jeg synes, det er super sejt altså at gøre det. På den anden side, så må jeg også bare kende, ikke, at der er, jeg er så passioneret af værksætter. Jeg synes, det er sjoveste i verden. Jeg har sgu altså, og det ved jeg godt, at noget jeg skulle arbejde med. At sidde nede på stranden og lave sandslot, jeg gider det 5 minutter. Ikke? Altså, det er faktisk lige præcis, det er faktisk lige præcis det, der er sandheden. Den der med at sidde nede på stranden og lave et sandslot. Fordi det er super kedeligt at lege med sine børn. Man sidder der og bygger et sandslot, og man kan jo godt se, at det ender med et eller andet sandslot. Det bliver jo ikke verdens flotteste sandslot. Og det er jo ikke noget, man kan... ikke gennem en halv time, ikke? Ja, det er super kedeligt. Så man sidder der, og man bruger timer med de der unger der, og det er bare... kom nu, og så er de ovenikøbet uvenner, og de skriger og skråler, og sådan nogle ting sker også. Så man... Og så har man det, og så kan man vælge mellem noget, hvor man er super kreativ. Som iværksætter. Man er altid kreativ, man skaber altid noget. Uanset hvad man laver. Man laver marketing eller IT eller noget. Det er jo fantastisk at sidde og få lov at skabe noget nyt, som ingen andre har skabt før. Præcis. Og det kan man så vælge mellem, eller så kan man vælge sine børn. Og kun hvis man tvinger sig til at vælge sine børn, så får man siddet dernede i de der 3, 4, 5 timer, 6 dage i streg, indtil man pludselig ser en udvikling i ens børn og i ens samvær med børnene, som man ikke havde set før. Og det er vanskeligt. Det er virkelig, og jeg tror meget på, at hvis man skal gøre det, så skal man sætte nogle regler op. Så skal man være meget regelbundet på, hvad man vil med sine børn, hvad man vil med sin familie, eller hvad man vil med sit liv. Fordi det at være iværksætter, det at lave IT og lave de her ting, det er så spændende. Der er altid noget at hive fat. Der er altid nogle forbedringer, man kan lave. Der er altid noget, som kan blive bedre. Og kun hvis man sætter regler op, eller man tager ud steder, hvor det ikke kan lade sig gøre, og lave noget, så kan man. Altså, jeg takler det simpelthen på den her måde ved, at nu tager vi for eksempel et lille halvt år rundt, ikke? Og det siger, vi er jo sammen på et hotelværelse, vi har jo ikke råd til en kæmpe suite eller et eller andet, så det er et lille hotelværelse, altså sted fra sted til sted, hvor vi er sammen. Jeg sidder ikke og laver sandslot sammen. Jo, der har jeg faktisk siddet gjort i dag, men det kom jeg til at love i går, og så selvfølgelig overholder jeg det, jeg skal love, og så sad jeg pligtskyldt dernede og klaskede sand sammen. Var det sjovt så, eller? Jeg synes, det var piskedeligt. Jamen, altså, jeg ved godt, der er folk, der vil sidde og se det her, som også, at du er en lortefar. Og hvis det er definitionen på, at jeg er en lortefar, så er jeg en lortefar. Jeg kan ikke sige det anderledes. Jeg nyder at gå med mine børn, jeg nyder at rejse med mine børn, jeg nyder at sidde og lave interviewet, og børnene, du ved, mine unger sidder ude i sandet og leger med deres mor, og de ser mig være aktiv, de ser, hvordan jeg gør tingene. Jeg er jo sammen med dem, jeg går tur med dem, vi går ud og laver ting. Jo, vi tager en taxa ud, eller cykler, eller helvede vi nu gør, eller ud og sejler, og vi dykker lidt og sådan noget. Men jeg må helt ærligt erkende, jeg prøver at finde noget, som er lige så meget på mine præmisser som deres. Ja. Altså, når vi skal lave noget sammen, så skal der også være noget, jeg synes er sjovt. Ja, altså min filosofi er, den er meget vel sikkert forkert, men det er, hvis jeg har det sjovt, når jeg laver nogle ting, så er jeg også hyggelig at være sammen med, og så synes de også, det er sjovt. Ikke? Så hvis vi for eksempel kan snorkle, det kan vi alle sammen være med til, så kan vi have det skideskæg, for eksempel. Ikke? Hvis vi sidder og spiller computerspil, så kan vi alle sammen være med, så kan vi have det skideskæg, for eksempel. Hvis vi tager en rundtur rundt og skal se nogle ting, kan være det sjovt. Så ja, der må jeg altså indrømme, at jeg prøver at ramme nogle ting, hvor at både noget for de voksne og noget for børnene, sådan, så vi har det sammen, sjovt sammen. Det synes jeg faktisk virker. Men sidder nede, du ved, ikke, og laver sandslot. Der går 5 minutter, men så har jeg fået en ny idé til en startup, og så er far fjernet blækket, og så glor jeg bare ud i vandet, du ved, og så kommer tidvandet, og så er jeg lige pludselig af ungerne svømmet væk, eller et eller andet den stil. Det kan jeg er nok en fucked up far. Men stadigvæk så sætter du nogle rammer ved, at du tager afsted med din familie, for eksempel. Altså, det er meget nemt at sige, nu skal jeg lave 6 interviews rundt omkring i verden. Fint, så tager jeg lige en uge alene, så er det klart. Altså, det handler om at sætte rammerne. Det handler om at sætte rammerne for sig selv. Okay, nu tager jeg altså ud et halvt år. Nu har jeg pengene til det. Og firmaet kan godt køre uden mig et halvt år. Fint, så tager jeg afsted. Og så ved jeg godt, at så udvikler det sig ikke lige fantastisk i det halve år. Men, der er jeg så valgt i realiteten at gøre det noget andet. Og sige, vi tager hjem afsted godt et halvt år, men jeg arbejder næsten lige så meget, som jeg gjorde før. Næsten. Og det vil sige, at det er faktisk næsten endnu hårdere. Det er super fedt, det er slet ikke det, men jeg arbejder 2-3 timer om morgenen. Mens ungerne laver lektier sammen med min kone og så videre. Så går vi på stranden, eller tager en tur, eller gør et eller andet, og så er vi sammen op i løbet af dagen, ikke? Og spiser aftensmad og hygger os, og på et eller andet tidspunkt skal børnene i seng. Når børnene er lagt i seng, så giver den 4-5 timer til. Så jeg arbejder nok i princippet. Altså, jeg tror, jeg kommer til at sige, at jeg arbejder 3-4 timer. Det gør jeg ikke. Jeg arbejder sgu mere, altså. Og det er også lørdag og søndag.
altså, hvor jeg måske ikke arbejder helt så meget lørdag og søndag før. Der er simpelthen, der kører jeg på hver dag. Jeg ved ikke, om det er lørdag. Jeg aner faktisk ved ugedag i dag, om det er onsdag eller søndag. Jeg aner det ikke, også pisselig glad. Så jeg arbejder, lad os sige, 5-6 timer i gennemsnit, vil jeg måske sige. Ikke? Men jeg er meget koncentreret, når jeg gør det. Ikke? Så jeg har lavet jeg har lavet mange nye projekter på vejen her. Du ved, jeg laver foredrag over Skype, og jeg skal undervise iværksættere her på tirsdag eller sådan lignende over Skype, og det har jeg gjort ud i en campingvogn, mand. Og, altså, jeg laver praktisk talt det samme, som jeg lavede før, ikke? Og så er jeg fuldstændig på som far, faktisk, når vi er rundt og laver de ting, ikke? Så altså, du ved, jeg har aldrig været så skarp, som jeg er lige i øjeblikket på at prioritere min tid og sådan noget. Så, anyway, det er jo ikke meget, det handler om, men jeg synes bare, det er sjovt. Jeg synes, det er en sjov... Det er en meget skæg diskussion, for det handler meget om, det er virkelig, hele ned i essensen af den vestlige verden, er det, vi er opdraget til. Vi er jo alle sammen opdraget med en far, der arbejdede, før vi stod op, og til efter vi var lagt i seng. Og det ligger meget specielt i den mandlige verden, tror jeg, at vi skal tjene penge, og det er nummer 1, det er prioritering nummer 1. Og i virkeligheden så er det ikke strengt nødvendigt. Det har ikke vist sig at være økonomisk strengt nødvendigt, at det gjorde det. Om samfundet har kørt ud på et eller andet spor, ikke? Der er jo den der sjove gamle historie, der, som sikkert er løgn, men som illustrerer det meget godt. Ikke? Den der med den amerikanske advokat, eller hvad han nu ellers er. Han tager på ferie på en lille ø, det kunne være Boracay sådan set. Ikke? Og han kommer så og på ferie, og så møder han sådan en fiskermand. Og han sidder der, du ved, og i sandet der, og der render nogle små unger rundt, og han sidder og chiller og laver ingen skid. Og advokaten sådan siger, hvad laver du? Og han siger, jeg sidder og hygger mig og slapper af og laver ikke en skid. Siger, nå, okay, hvad laver du ellers? Jeg er fiskemand, siger han så. Nå, siger han så, hvordan det? Jeg står klokken 6 om morgenen, og så fisker jeg i 3 timer. Så kommer jeg hjem, fisken sælger dem, og sidder og laver ikke en skid resten af dagen. Nå, siger han så, nu skal du høre, hvad fanden, mand? Prøv at forestille dig, at du fisker noget mere, siger han så. Nå, siger man, ja, det kunne jeg da godt, men hvorfor? Men du hvad, hvis du fisker noget mere, kan du få råd til en båd, så siger han så. Så er der 2 både. Og så kan der ansætte en til at fiske, og så kan du hvorfor, siger han så? Så kan du få flere fisk, og du sælge dem. Når du så har fået flere fisk, så kører du 3., 4., 5. båd. Når du får 10. båd, ikke? Så går du hen, ikke? Så børsnoterer du lortet, ikke? Så børsnoterer, hvad så? Når du børsnoterer det, så, og det er nu om 30 år, ikke? Så har du de der 10 både, så børsnoterer du lortet, ikke? Og så scorer du kassen, ikke? Så siger han, okay, det lyder kraftigt spændende. Hvad så? Det er det smukke ved det, siger han så. Så får du så mange penge, så kan du sætte dig ned, så kan du tage ud og fiske på timer hver dag, så kan du hygge dig med dine børn resten af dagen. Ja. Og så er cirken sluttet, ikke? Det er meget sød historie, den passer eller ej, det er ligegyldigt, ikke? Men den er meget rigtig, ikke? Altså her på den her ø, der passer en marker. Vi ser jo de her fiskere. Vi ser de lokale folk, som er meget fattige, men de er enormt fattige faktisk. Men de lever på stranden, og de lever det liv, som man ser her. Og vi ser mange vesterlændinge, der kommer ned helt bevidst, sætter sig på stranden, hygger sig. Og de laver ikke ret meget. Og vi ser, at det er en sådan trend, der kommer. En af de ting, der sådan er meget, meget iøjnefaldende, meget markant her, det er, at man aldrig spørger, hvad folk laver. Det her tøj, det er det pæneste, jeg har haft på i det år, jeg har boet. Det er langt over standard. Alle folk, uanset om de er rige eller fattige, de går i det samme tøj. Samme klipklapper, samme... Altså, jeg fik ros i dag, fordi at der var nogen, der syntes, det var nogle fede klipklapper. Og de har kostet 30 kroner. Man kan ikke se, om folk er rige eller fattige. Alle folk er på samme niveau. Det vil sige, at man har ikke den her status, der er bundet med penge. Og det handler jo også et eller andet sted om status. Det kan godt være, at vi som mænd bilder os ind, at vi skal forsørge vores familie. Men dybt inde i os, der er det også lidt, vi vil gerne være alfa. Vi vil gerne være den store og stærke. Og vi vil gerne være magtfulde og være kendt. Og du ved, kunne slynge om os med drinks og damer og hvad ved jeg. Men her på øen, der tæller det bare ikke. Det tæller bare ikke at være rig. Det er ikke noget status. Og derfor er det nemt at slappe af. Det er meget svært at gøre det i Danmark. Jeg vil ikke tro, at jeg vil holde med en uge i Danmark, før jeg arbejder 60 timer. Fordi der ligger det. Det er nemt at gøre det for det første. Det er super behageligt. Man sidder på et kontor med gulvtæppe og 20 grader varmt, og der er kaffe lige der. Hvorfor skulle man ikke arbejde? Det er fantastisk. Her, når man skal arbejde, så foregår det på en café med dårlig belysning og sådan noget. Så det er meget nemmere her at slappe af.
Der er ingen, der spørger, hvad man laver. Folk skal gå rundt i. Har det ikke også det skabertrang? Altså det jeg tænker på også meget, ikke? Om folk siger, hvorfor arbejder du ikke med det? Jeg kan jo lide det for fanden. Og der er ikke nogen, der kommer mig ind, om det er bare en eller anden vane eller sådan noget. Jeg elsker mit arbejde. Når jeg står op om morgenen, glæder mig til at gå i gang med det. Og jeg tror, der er rigtig mange mennesker, hvis du kigger det normale samfund i Danmark, der arbejder for at holde fri. Jeg arbejder jo ikke for at holde fri på noget som helst tidspunkt. Altså, jeg arbejder, fordi jeg kan lide mit arbejde. Jeg laver masser af ting, jeg ikke tjener penge på. Jeg gør det, fordi jeg synes, det er sjovt. Jeg kan se udviklingen i tingene, og nu tror jeg også, at folk er jo forskellige, og det kan være, det er mig, der bilder mig selv det ind for og ligesom at undskylde mig selv, men jeg elsker at se ting vokse, jeg elsker at hjælpe andre mennesker og sådan noget. Altså sidde på en strand med mine børn, det synes jeg vil være fedt i en uge, 14 dage, og det er ikke fordi, jeg ikke har spændt meget tid på stranden med mine børn, specielt de sidste 5 måneder, men jeg nyder sgu også at sætte mig ind og så se, så er der kommet 4 e-mails fra folk, der skriver, Martin, for fanden, men de videoer, du laver, mand, ikke, de gør, at jeg nu får bedre karakter i gymnasiet, eller har gjort, at jeg startede en virksomhed, eller min virksomhed, der gør underskud, giver nu overskud og sådan noget. Og få den der bekræftelse tilbage på, at man gør en forskel for andre folk. Altså, og den søger jeg, det må jeg erkende. Men den kan man lægge fra sig her, tror du, eller? Ja, man kan i hvert fald meget nemmere lægge den fra sig her, end man kan i Danmark. Man kan sige, altså det som nok er vores morale af den her tur, det er, jamen altså, hvis man sidder med et arbejde, man ikke kan lide, hvis man arbejder for at holde fri, så skal man nok vente den om. Så skal man sige, jamen, kan jeg så ikke bare holde fri? Kan jeg leje huset ud, tage afsted et halvt år med mine børn, mens de er små? Hvis det er det, jeg virkelig vil. Hvis man gerne vil arbejde, og man kan kombinere det med sine børn på en rimelig måde, fordi det er jo nok tit dem, der er ofrene i det her spil, at man ikke er sammen med dem. Så kan man gøre det på en måde, så det kan lade sig gøre, så skal man da bare gøre det. Så skal man da give den gas. Det er da fantastisk, vi lever i en tid, hvor hver mand med en lille bitte computer kan få lov til at sidde og skabe noget, som folk bruger i hele verden. At man kan lave en eller anden app til iPhone, det tager, det ved jeg ikke, en uge eller 14 dage, og så har man lavet noget, som folk i hele verden bruger. Det er da fantastisk, altså. Tænk, så man kan sidde og lave sådan noget. Og hvis man kan, og hvis man har lyst, så skal man da gøre det, men hvis man sidder med et arbejde, man ikke gider, det er helt idiot. Så skal skridtet måske ikke at blive iværksætter for ikke at arbejde. Det er måske nok lidt der, jeg er kommet hen, fordi at blive iværksætter, realiteten er, at alle dem, der har læst den der 4-timers bog, de er gået fra at arbejde 40 timer om ugen på deres minijob, til 40 timer plus 20 timer på deres iværksætterhalløj. Så de kommer op på 60 lynhurtigt. Det sker. Men det kan jo være, at de synes, det er sjovt. Det er jo det, jeg ofte oplever fra iværksætter, de skriver tilbage, hvor de før arbejdede 40 timer noget lort, så arbejder de måske 50 timer i dag med noget, de brænder for, og det er klart, at der måske ikke, altså folk snakker meget om frihed, ikke? Altså jeg kørte taxa en gang, ikke? Og der var en taxichauffør, der fortalte mig, at grunden til at køre taxa, jeg var nogen 20, og han var nogen 50, ikke? Så hvor fanden gider du køre taxa nu? Siger han, bruger du friheden, siger han. Frihed til hvad? Han sagde, friheden, jeg kan køre ned i Nyhavn og spise en is, når jeg vil. Siger han, hvor tit gør du det? Siger, det gør jeg aldrig. Og så tænkte jeg også, da jeg er nogen 20 år, ikke? Så er man jo idiot. Ikke? Nu forstår jeg det godt. Det er friheden til at kunne gøre, hvis man vil, og det er jo det, der er frihed. Det er at ville kunne gøre det. Når jeg kommer til alt, men hvor mange gange gider vi gå ned og spise en is i Nyhavn? Er det så sjovt, når det kommer til det? Nej, men det at vide er årsagen til, at jeg ikke gør det, er, fordi jeg fravælger det, frem for at jeg ikke kan det. Altså, det er jo lidt ligesom, du kan sidde i spillet, ikke? Det kan da godt være, der er meget rart, ikke? Men det værste ved fængsel er, at du er der, fordi du har ikke noget valg. Der er nogen, der har sat dig her. Du kan ikke gå ud. Og men så er det flotteste fængsel i hele verden, ikke? Så vil du føle dig som et fængsel, fordi du ikke kan komme ud. Og det, jeg oplever mange iværksættere sige, ja, de arbejder hårdere, men til gengæld, så er det et valg. Det er dem, der vælger, hvad de laver i løbet af dagen. Ja, de arbejder hårdere, men de arbejder med de ting, de godt kan lide, ikke? Men jeg er helt enig, altså jeg snakkede med en fyr, der for eksempel, han dykkede, og han fortalte mig, hold da kæft, mand, ikke? Jeg har et fedt arbejde, siger han så. Det arbejder selv er røvsygt, ikke? Men jeg får 6 uger sommerferie, der kan jeg tage ud og dykke. Hvor jeg siger, hvor fanden bliver du ikke dykkerinstruktør? Altså, og det altså, jeg lavede en video forleden dag, der hedder, bytter du 5 for 2? Altså, du arbejder 5 dage for at få 2 dage fri. Det er jo idiotisk. Altså, hvis det er derfor, så der forstår jeg det godt. Men nu skal jeg ikke komme for langt ud, men jeg synes, det er en pisse interessant debat, ikke? Fordi at folk er i en tredje mølle derhjemme, mange, der sidder og arbejder i et eller andet røvsygt kontor for en eller anden røvsyg chef med et eller andet, du ved, bla. Og basalt set, ikke? Altså, man behøver ikke at være verdens kvikkeste og få at mønstre 10-12.000 kroner om måneden. Altså, jeg siger ikke, at det er bare sådan, men det kan lade sig gøre, hvis man virkelig vil til at bo sådan et sted. Jeg vil sgu altid hellere bo her og arbejde og bo her, end at sidde i dansk forsikringsselskab og sidde og tage diktat for chefen. Men nu, det er selvfølgelig også bare mig. Det kan der være nogen, der synes er fedt, og det skal de have mere end lov til. Men Men det er en meget interessant diskussion, og det kan snakke om det fra her af til. Ja. Til men du er glad, og du føler dig lykkelig over det, og lykkeligere end du var før, eller? Ja, jeg synes, det har været fedt. Jeg
Det har været fedt, men kunne du bo, hvis for eksempel din virksomhed gav 20.000 kroner om måneden, vil du så blive boende? Ja, det vil jeg måske nok. Fordi jeg synes, det er et spændende sted her. Og der er mange ting, der er positive. Men du trækker også lidt på det. Altså, havde du nu de 20.000, ikke? Altså, hvad er det, der trækker den anden retning? Altså, en af de ting, som er vanskelige ved Filippinerne, det er Filippinerne i sig selv. Man er hele tiden en lille smule usikker på, om myndighederne finder på et eller andet, for eksempel. Hele tiden usikker på. Nu er jeg meget lidt engageret i det filippinske samfund. Altså, vi er her som turister basalt set, og så sidder jeg en lille smule og arbejder med en computer. Men jeg har ingen kontrakter med andre filippinere, og jeg har ingen... Der er jo ikke noget business her, det er bare... Og så er det fint, så sker der mig nok ikke noget. Men hvis jeg skulle lave noget her lokalt, så ville jeg være evigt bange for, at der kom nogen og smed en eller anden bombe i form af en retssag eller et eller andet. Og der er sådan en enorm... Der er vel også nogen, der kunne hævde, at du skal betale skat på Filippiner. Det ved jeg ikke, om du gør, men det går jeg ud fra, at du ikke gør i og med, at du er inde på et turistvisum, ikke? Men altså, det skulle du jo lovbasisk sikkert gøre, vel ikke? Sikkert, ja. Sikkert. Altså, skat er jo også sådan noget, man gør frivilligt, ja. Altså, i modsætning til Danmark, det er jo også en af de grunde til, at det er så dårligt udviklet. Det er, at skat det er noget, man betaler, hvis man har lyst. Ja, altså, sådan er loven jo ikke. Nej, men det er sådan er realiteten. Ja, men det kan stadig. Du kan tage Peter Skov, som jeg talte som interviewede. Han havde på skatteinspektøren efter 4 år, fordi han havde kommet til at betale. Han havde fået forkert besked, og så har han simpelthen ikke betalt sin skatter om 14 dage for sent konsekvent i 4 år. Altså hver måned eller et eller andet den stil. De ville have 5 millioner kroner af ham eller et eller andet absurd beløb, ikke? Hvor han så måtte bruge ret meget energi på at få det ned på et niveau, hvor han ikke skulle sælge virksomheden og skride. Ikke? Ja. Altså, så på et eller andet tidspunkt kan det altså også godt komme. Ja, men det er netop den frygt, som man... Ja. Danmark er et meget transparent samfund. Man ved altid... Først ved man, at myndighederne er på ens side. Der er ikke nogen, der kommer og bilder en eller andet ind, fordi de vil have nogle penge under bordet. Hvis der kommer en eller anden fra kommunen, så gør det det af bedste vilje, og det ligger ligesom dybt i dem. Og det er noget af det, vi savner allermest. Men oplever du også korruption? Altså, bliver du nødt til at bestikke nogle mennesker for at få tingene til at køre? Nej, jeg gør ikke. Altså, men det ligger mange steder. Altså. Vi har, lige nu der skal vi have et exit clearance, og det er, der har vi været hen og spørge på, om det er noget, der kan klares i lufthavnen. Og det siger de ikke er, men det er det nok. Og vi klarer det så på helt officiel vis. Også fordi det er jo et skråplan at komme ud på, man ved aldrig rigtigt, hvad der sker. Og sådan noget. Det er jo ikke noget, vi har lyst til at gøre. Nej, selvfølgelig. Men det er nok måden, det foregår. Og derfor, den her skabertank, det handler jo også om at bygge noget. Det handler også om at bygge et samfund, bygge noget, man har lyst til at bygge for andre. Ja. Og så skal man måske vurdere... Så er det i det, og ligesom at hjælpe til at opdrage til, at det er sgu ikke måden, man bygger samfund på. Ja. Altså det handler lidt om, skal være et sted, hvor man føler, okay, her er jeg tryg, her er alting godt. Og sådan ting. Hvis vi slipper alt det, så går sådan lidt tilbage igen og siger, hvor går du ind for at blive klogere? Altså, hvor søger du viden? Ja, altså... Læser, eller mediterer, eller surfer? Ja, surfer virker godt. På kitesurfer selvfølgelig. Ja. Men ellers så vil jeg jo gerne læse bøger. Det er lidt vanskeligt tilgængeligt her. Der skal man helst have med. Kan du ikke bare en Kindle, så kan du lige købe den der, eller? Jo, måske. Så skal jeg have en Kindle. Ja. Så skal jeg jo have en Kindle hertil. Eller en iPad, eller en computer, eller en telefon. Jeg sidder og læser på min iPhone. Ja, og det er godt også at gøre. Ja, det fungerer fint. Altså, det foregår meget online, den viden, jeg søger for øjeblikket. Men så er det jo meget i min dialog med kunder og sådan nogle ting. Dialog med folk, som vil noget, som kan noget, som har noget. I alle de dialoger, uanset hvad det ender med, så bliver man lidt klogere. Og det synes jeg er fantastisk at sidde og snakke med. Hvad er dine ambitioner for fremtiden? Altså, hvad er planerne så? Nu skal I hjem til Danmark, og hvad så? Jamen, nu skal vi hjem til Danmark, og så er det ambitionen at give den noget mere gas på skabertanken. Altså, som vi har snakket om, så vil vi gerne arbejde 17 timer i døgnet. Her kan det bare ikke lade sig gøre det. Det kan det måske godt. Det ligger bare ikke lige for. Der er ingen andre, der gør det. Det er sådan... Det er ikke formålet værd, vi har taget afsted. Nu kan det ikke vente længere. Så nu skal han have noget gas. Jeg har lavet et fantastisk lille gadget-ting, som er god til det, den nu laver. Og det skal jeg ud af solgt.
jeg håber også på, at jeg kommer til at holde nogle foredrag. Blandt andet, hvor jeg gerne vil berøre også nogle af de her personlige ting med at rejse ud. Fordi jeg synes, det er meget nemt tilgængeligt at tage ud, og det er meget givende. Så det vil jeg gerne gøre. Min kone har også startet et designfirma, der laver fantastiske kjoler, og det er også en lille smule involveret. Men ellers så er det skabe noget, komme med i nogle spændende projekter. Men det er jo kjolevirksomhed, noget I skabt her, ikke? Altså noget I har lavet direkte her, så vidt jeg ved. Ja, det er faktisk en lidt sjov historie. Vi boede ude i Rismarkerne, og altså i et almindeligt betonhus, nogenlunde fint hus. Og naboen var noget fattigere. De havde ikke malet væggene, ikke pudset væggene, og det var bare lige sat op, og det var et stort rum. Men hun havde 2 gamle symaskiner. Og efter min kone havde været derude i 14 dage, så blev hun kede sig lidt, så hun gik over og fik lavet nogle kjoler over den her strand. Og de var egentlig så flotte, at folk begyndte at spørge, hvor du købte dem henne? Så lavede hun 10 kjoler. Tog der til en uge. Naboen eller din kone? Eller? Ja, min kone tog ud til den her landsby, efter vi var flyttet hertil. Så tog hun tilbage, var derude en uge og lavede 10 kjoler, som alle sammen ser fantastisk ud. Som kan åbenbart et eller andet med det. Og så har hun taget dem tilbage hertil. Jeg har haft en fotomodel, fotoshoot. Alting er jo meget nemt tilgængeligt her. Det er jo ikke ret mange penge. Og har lavet noget materiale, og det vil vi gerne have sat noget gang i. Men det er meget skægt, fordi det alting foregår ude i den her, hvor folk de syr tøj af genbrugsmelsække til deres børn. De har ikke penge til at sende deres børn i skole. Så kommer vi og bestiller en kjole til 300 kroner, og så pludselig så kan de få en vaskemaskine. Hvad det nu er. Så det er meget givende at lave den slags. Men ideen er, at det skal laves herude så, eller hvad er tanken? Ja, den oprindelige tanke er, at det skal laves herude. Det er vanskeligt for os at finde materialer, fordi de bliver smuglet inden fra Kina eller sådan et eller andet. Altså selve stoffet, bomulden, man skal lave det med. Og der skal vi finde ud af den rigtige kombination af måske hente det, vi nu skal lave der i Kina og få det sendt herud, eller måske få det lavet hele i Kina, men så ødelægger vi en lille smule konceptet. Vi vil egentlig gerne lave det her. Jeg kan også bare mærke, at når vi arbejder med folk, der sidder ude i en rismark og 65 år gamle og sidder med sin symaskine, at så er niveauet, det professionelle niveau, meget lavt. Altså, hun er enormt dygtig til at sy de mest fantastiske ting, men kommunikationen omkring syningen, og hvad skal det laves, det er lidt vanskeligt. Så det skal vi have fundet den rigtige kombination med. Altså, hvor stort skal stedet være? Skal der være en eller anden, som vi kan kommunikere med lokalt? Så det ender nok med, at vi har lavet et andet sted. Nu må vi se. Hvad det er. Hvis nu en eller anden dansker sagde, hvor der er, jeg vil sgu gerne flytte her til at lave en eller anden form for virksomhed, er der et eller andet, du står og siger, det mangler der sgu her, eller det var sgu noget, der ville være, altså, der kunne være et eller andet i? Jamen altså, her er det nemt. Her så kan man ikke være specielt kreativ. Det er enormt nemt at tjene penge her. Altså, man kan købe en grund og opføre et hus, så skal man leje en 9 værelser ud. Og så har man en god forretning. Man kan også lave en restaurant, og det er en god forretning. Selvom der er 800 restauranter, så er der altid plads til. En bar virker også. Man skal lave noget, som man tror på. Men der er ikke et eller andet, du siger, med den viden, du har som dansker, og du kigger her og sådan noget, og siger, det vil sgu være rent noget, enten at det vil være kulturelt fedt for en dansker, eller et eller andet hul i markedet, du siger, at hvorfor fanden er der ikke nogen, der leger jetski ud? Det er der, men altså sådan et eller andet, hvor du står og siger. Jo, altså, der er mange ting, der foregår mange ting her på stedet, og alting er meget turistvendt. Nogle af de steder, hvor jeg kunne se noget, der kunne laves, det var på det mere, altså få en hverdag til at fungere for helt almindelige mennesker. Folk, der gerne vil arbejde. Altså, det kunne være bare sådan nogle IT-services, sådan noget søgemaskineoptimering, webfolk. Jeg tror, der er en 10 webfolk her på øen, som laver noget for de forskellige hoteller og restauranter. Det behøver ikke være ret meget. Lønnen tror jeg ikke er ret stor. Tit går den i form af måltider, gratis måltider og sådan noget der. Men man kan godt lave noget fedt. Der er jo stort set alle verdens lande er repræsenteret. Så man kan godt lave noget analysearbejde for eksempel. Kan man sagtens hyre folk ind til. Man sagtens hyre en tysker, en franskmand, en spanioler, en italiener, en kineser og 3 koreanere. Og få dem til at bo her. Så det er jo noget af det, man kan her. Ja, lokke folk til at bo her. En af vores naboer, der hvor vi boede, han lavede en analysevirksomhed, der analyserede sådan nogle markeder, sådan nogle aktier
for hvor gode de var sådan etisk. Og der havde han simpelthen ansat folk fra alle verdens lande, som kunne håndtere deres ting. En franskmand, en tysker, og sådan noget. Og alle folk vil gerne bo her, eller man kan i hvert fald gerne godt finde folk, der vil bo her. Ja, man behøver ikke at give dem enormt meget løn, fordi de her leveomkostninger er så lave. Altså, nej, lønningerne er enormt lave. Altså, det er jo en af de ting, som er fantastisk sådan iværksættermæssigt her. Det er, at der er ikke nogen, som bare har en lille smule kapital, som er ansat. Alle, der har noget, de starter i det. Fordi lønningerne er jo på måske 3.000 kroner om måneden for sådan en manager. Og så kan man lige så godt starte et eller andet. Det kan jo ikke betale sig på et job. Vi skal bare lave et eller andet som for turisterne eller for alle mulige. Så der er alle mulige. Der er nogle danskere, som laver noget som her på øen. Noget gartneri eller et projekt, som ser meget lovende ud. Og der er ingen af dem, der er gartnere. De er bare gået i gang. Det de nu kan. Den ene er skolelærer, den anden er gammel nedrivningsmand. Og så er de bare gået i gang. Der er masser af huller, masser af ting. Ja. Hvis du skulle tage, nu har du været iværksætter 10 år, siger du, er der et eller andet generelt iværksætterråd, som du vil give videre? Nu er der masser af iværksættere, der kommer til at se det her, så er der et eller andet, som du synes igennem de 10 år, som du siger, det kunne nye iværksættere skulle godt lære? Altså noget, som du måske godt selv ville have vidst, da du startede? Der er nok én ting, det er nok, det var noget, jeg hørte for nylig. Der var en, der sagde, at markedet, det kan vente. Hvis man har en god idé, så er man typisk som iværksætter, så er man bare i gang. Man er ude på markedet 2 måneder efter. Men markedet er der også. Hvis det er det rigtige produkt, så er det der også et år efter. Så tag det roligt. Lad være med at ansætte 3 folk til at lave det. Sid med det stille og roligt. Snak med så mange mennesker, du kan, som kan noget andet end det, du kan. Specielt folk, som tænker helt anderledes, som jeg sagde. Snak med dem, sid stille og roligt, sid nogle aftener. Er det rigtige godt, så kører vi videre. Så skal man kun lave noget, man brænder på. Altså, det tager så lang tid. Det tager så mange timer. Der er ikke nogen shortcut. Det er ikke. Altså en af de trends, vi ser, som kommer efter den her 4-timers bog, det er den her med, du kan bare, det er sådan en fri indtægt, du får. Du laver bare en hjemmeside, en niche hjemmeside, og så kommer der noget indtægt. Nej, det gør der ikke. Du skal sidde der hver dag. Enten skal du sidde der hver dag på den søgemaskine og så videre, lave alt muligt. Det er hårdt arbejde. Så lav noget, du brænder for. Så find et eller andet emne, som du brænder for, og så giv den gas. Altså. Og så er redskaberne til stede jo, altså, til at lave penge på forskellige måder med affiliate marketing, hvis man skal lave sådan noget online. Lead generering, hvad man nu laver. Men find noget, du brænder for, og slap af. Altså, tag det roligt. Det er der også om et halvt år. Men når så ideen er der, så skal man også give den gas. Altså, mindre man så prioriterer anderledes, som jeg jo så. Men markedet er der også, når jeg kommer hjem. Min virksomhed er bare blevet stærkere. Jeg er kommet længere frem med produktet. Og hvis man skal nå ud, det er så svært at nå folk. Det er så dyrt at få folk ind til at se ens produkt. Hvis det ikke er outstanding, så kan det nok ikke betale sig for mig. Så er det bedre at vente. Hvis man ikke selv synes, det er outstanding, det er fantastisk. Altså. Så vent lidt med at markedsføre det. Vent med at proppe udgifter på. Vent med at ansætte folk. Snak med nogen, se om du kan lave nogle partnerskaber. Er der et eller andet her til sidst, der ikke er spurgt om? Du har ikke spurgt om, hvad det fedeste er at lave her på Boracay. Hvad er det? Jamen, jeg synes jo, det er super fedt at tage en tur med en af de her små sejlbåde. Op og ned de står og sælger hernede. Det er hver 10. meter en, der siger, tager fat i dig og siger, så er det måske noget, vi skulle tage og tage en sejltur. Det tror jeg. Det er fedt. Skal vi ikke pakke sammen og så tage ud og sejle? Jo, lad os gøre det. Tak for det. Tak skal du have. Det er super. Det var så Morten her. Han holder kameraet lige nu, så det er lidt sjovt at stå og lave det her. Men tusind tak til dig, Morten. Det var fandme spændende. Jeg synes, det der var rigtig interessant med den her snak, det var, at vi egentlig kom det var meget unik snak. I stedet for iværksætteri og sådan, så blev det egentlig mere en snak omkring livsværdier. Hvad er det egentlig, som i vores vestegnskultur? Er det noget med det der med at mosle afsted og have noget arbejde, som vi basalt set synes, det er kedeligt, for at vi kan få en weekend og så videre. Og der synes jeg, det er spændende det der med, at Morten og hans familie er taget afsted herover, og egentlig, altså som Morten jo malerisk beskrev, når man
har siddet og lavet sandslotter med sine børn 5-6 dage i træk, så lige pludselig sker der et eller andet. Lige pludselig bliver der altså noget, hvor vi ligesom får kastet noget af vores vesterlandske, kan man sige, arbejdskultur over skuldrene, og lige pludselig rent faktisk kan være noget mere for vores børn. Det både provokerer mig og irriterer mig, men grund til det provokerer mig nok, fordi et eller andet sted, jeg godt er klar over, at det er mig, der er forkert på det, når alt kommer til alt, og det er jo aldrig særlig fedt at få at vide. Men det næste, vi skal her efter Boracay her, det er, at vi skal afsted til Vietnam. Og præcis hvad det er, vi skal det ved jeg faktisk ikke engang. Vi har 3-4, vi har snakket, men vi har ikke lavet nogle faste aftaler. Så det er Ho Chi Minh City, og det bliver meget interessant. Så fedt, tusind tak til Morten. Du gav en meget inspirerende snak, og jeg glæder mig rigtig til, at vi nu skal ud og sejle bagefter. Det kan være, at vi tager lidt billeder af det, så lad os se, hvad der sker. Hej!